Hi, wir vier Kursister som kommer fra Kastrup Sportcenterskole. Vi er et håberklasse, og vi kommer fra forskellige lande. Jeg hedder Narland og kommer fra Tyskland. Jeg hedder Heber, og jeg kommer fra Libanon. Jeg hedder Sinaida, jeg kommer fra Filippinerne. Jeg hedder Filimon, og jeg kommer fra Zimbabwe. I dag skal vi intervjue en dansk kvinde. Hun går på universitet. Vi vil gerne vide, hvordan man studerer i Danmark. Velkommen Marie hos os. Tak. Velkommen. Tak. Hej. Så, synes du, det er interessant at tage uddannelse, også når man er voksen? Ja. Altså, det synes jeg er rigtig interessant. Jeg har jo læst først i 10, gået i skole til 10. klasse, og så gået på gymnasiet. Mm-hmm. Så har jeg pauset nogle år, og så er jeg begyndt på universitetet. Mm-hmm. Og jeg læser dansk og religion okay. På Amager. Okay. Og jeg synes, det er rigtig interessant. Mm-hmm. Ja. Må jeg spørge dig om, hvor gammel er du? Jeg er 28. 28, okay. Okay. Ja, hej. Hej. Hvilken uddannelse tager du? Jeg læser dansk og religion på humaniora. Altså jeg kan blive lærer. Okay. Gymnasielærer for eksempel. Hvis man læser humaniora på universitetet, så har man altid to fag. Så jeg har valgt dansk og religion. Okay, hvorfor valgte du den uddannelse? Ja. Det synes jeg også var svært, og jeg begyndte først på en anden uddannelse. Mm-hmm. Jeg har læst teologi før. Mm-hmm. Ved hvad det er? Hvis man skal være præst, så læser man teologi. Så tænkte jeg, at jeg synes det var lidt for alvorligt, så jeg begyndte at læse dansk og religion, fordi jeg gerne ville være lærer. Okay. Hvor lang tid tager hele uddannelsen? Den tager 5 år. 5 år? Ja. Og hvornår startede du? Jeg startede i 2006. 7, 8, 9, 10, 11. Så jeg burde være færdig nu. Okay. Men det er jeg ikke, fordi jeg har været lidt... Jeg har arbejdet på sprogskole. Okay. Så jeg var nødt til at forlænge det. Ja. Jeg er færdig cirka om 1,5 år. Så i februar 2013, der skal jeg være færdig, okay. Så må jeg ikke læse mere. Ja. Det er også meget. Er det svært eller nemt at tage uddannelse? Jeg synes, det er begge dele. Altså, jeg har læst lang tid nu, så jeg synes, det bliver sværere og sværere at skrive. Jeg skal skrive nogle lange opgaver på 25 sider. Det synes jeg virkelig er, det kæmper jeg lidt med. Jeg synes det bliver sværere og sværere. Men det er jo også spændende, og man bliver hele tiden klogere. Ja, selvfølgelig. Ja. Men begge dele. Ja. Kan du mere praktik i den uddannelse? Nej. Jeg skal ikke. Jeg kan godt vælge det. At komme ud på et gymnasie for eksempel og prøve at undervise. Men det er ikke noget, man skal. Hvordan kommer man på universitetet? Hvad tænker du? Tænker du transport? Ja. Ja. Jeg bor tæt på universitetet, så jeg cykler. Altid. Okay. Ja. Hvorfor er det vigtigt at tage uddannelse på universitetet? Jamen, det ved jeg heller ikke, om det er så vigtigt, at man lige gør det på universitetet. Det er et svært spørgsmål, synes jeg. Det er jo noget, man snakker meget om. Der er meget arbejdsløshed i Danmark lige nu. Ja. Men jeg synes, det er vigtigt, at der er et universitet, fordi det står for forskning, altså videnskab. Ja. Og man undersøger ting i dybden. Ja. Og det ikke bare handler om, at man skal uddannes for at kunne noget bestemt, men at man også